Så blev det den 2. marts 2012, og der kommer vand ind nye steder på Lillys værelse. Det her det er så blevet boret i dag, det her hul, og det drypper lystigt. Tømmeren, der var hængt den op, han tømte allerede spanden en gang, mens han var her. Så begyndte der at dryppe vand ud her også lige pludselig. Så der blev også lige boret et hul op. Der kommer her. Jeg ved ikke, om man kan se noget. Og spanden blev flyttet herfra. Men bare lortet kommer ud. Her er der stadigvæk spand. Og så blev der bruget en spand, flyttet en spand her også. Hvor man kan se vand. Men det er fedt nok, at der stadigvæk kommer vand ind.